Jamen, velkommen til kontoret på Gammellandevej 1. Solen skinner, fantastisk dag. Og jeg ser også til Else her til frokost, at på søndag er det jo 4. søndag, hvor vi ikke har haft gudstjeneste. Normalt så er det kun 3 søndage, hvor vi har de der, samvær i hjemmene. Men her i år, så har det været en speciel situation, fordi den første søndag i juli, lige da jeg kom hjem fra Rumænien, Else var ikke med på grund af hendes brors begravelse. Da jeg kom hjem fra Rumænien, så havde jeg den invitation, at Apostolisk Kirke fejrede 100 års jubilæum på den nye kirkebygning i Kolding og på højskolen. Det vi kaldte bibelskole i gamle dage, og det følte vi, som jeg også skrev i en mail, det følte vi, at vi skulle sige ja til, fordi jeg har ikke fået nogen invitation i de sidste 32 år. Så vores navn, vi er blevet sådan lidt ignoreret, overset, og det er også okay. Vi har haft travlt med andre ting, vi har haft travlt med at bygge, vi har haft travlt med at søge indsigt, vi har haft travlt, vi har gjort vores bedste med at grave dybere og finde endnu flere byggematerialer og indtage endnu mere ånd, for der skal ånd til, der skal overnaturlige ressourcer til at gøre hans vilje. Så vi var i Kolding, og det var faktisk en god dag, og jeg havde delt det med en af vores sønner i udlandet, og vedkommende sagde til mig, at jeg skal stå oprejst, og jeg skal tale ud. Så ikke noget med at skamme sig, eller være såret, eller føle det ubehageligt, eller akavet, eller på nogen måde, men bare stå op og oprejst, og løft panden, og så tale ud om, hvad det måtte være, og tale ud om. Så det gjorde vi så. Vi havde en god snak med forskellige, David og Lene Hansen, Jens Peter og Rie, og nogle andre, som vi har kendt igennem mange år. Det endte så med, at vi skulle hjem. Og det var så lederen af Apostolisk Kirke i Danmark, den nationale leder, Jakob Viftrup, kom til ham, og jeg gik hen til ham og sagde tak for dagen, tak for invitationen, som var en glædelig overraskelse efter alle de års tavshed. Men vi nød dagen, vi nød at hilse på en del af vores generation, og måske også ældre end os. Og så siger han, jamen du er altid velkommen, Philip, så det vil jeg ligesom følge op på, fordi de har jo en pastorkonference hver januar måned, og hvis det er det, han mente, så vil jeg da gerne tage med og så høre på, og hvilket vil være en undtagelse. Fordi normalt skal man være med der, så skal man akkrediteres, som det hedder. Det vil sige, man skal, eller certificeres. Det vil sige, man skal gå igennem nogle samtaler, og man skal godkendes, og man skal have to mentorer i ens liv. En inde fra Apostolisk Kirke, og en udefra, hvis jeg husker ret. Og så skal de to se god for en, og samtalerne skal også ligesom pege i den retning, og så bliver man akkrediteret, som det hedder. Jeg er ordinær, det er vi. Helt tilbage til 1974, tror jeg. Men nu skal det være den der godkendelse, som har. Og det er også okay, fair enough. Fair nok. Det vil sige, at han har ikke bedt mig om at blive akkrediteret eller blive godkendt af nogen. Jeg var bare velkommen, så det vil jeg følge op på, om han virkelig mente det, eller om det var noget følelsesmæssigt, kan blive grebet af nogle følelse, og godt at se dig, Philip, og du er altid velkommen. Så hvis jeg er velkommen til konferencen, så tager jeg med næste januar, det er der ingen tvivl om, og høre på også, stå oprejst, stå for det vi står for, det Gud har givet os i sin nåde igennem årene, og også tale ud, fordi det er det vi skal. Tal og ti ikke. Så på grund af det, lang historie kort, på grund af det, så måtte vi jo aflyse den gudstjeneste, som jeg skulle have haft efter min hjemrejse fra Rumænien den første søndag i juli måned. Men nu er der gået 4 søndage, så jeg tænkte, jeg sender et budskab. Jeg tror også, jeg har sendt en mail omkring, jeg vil sende et budskab, som hedder vandring og handling.
Og det har en lille smule med, det er måske sådan en lille fodnote, eller måske en større fodnote til det ord, Gud har givet os her, eller et af de ord, Gud har givet os her i foråret, med at se, og handle, og gå, og bevæge sig, og så at give. Så vi skal høre. Nej, vi skal vi skal høre, indtil vi begynder at se noget i ånden. Og det er ikke sikkert, at man hører noget, eller man kan godt lytte til noget, uden virkelig at høre, hvad han siger. Jeg talte med en i går, og vedkommende sagde, at det er vigtigt, at de unge de får en forståelse, at de forstår, hvad det er, Gud han mener, og hvad det er, Bibelen siger. Og så måtte jeg ligesom justere en lille smule, fordi vi skal ikke kun forstå, vi skal høre godt efter, indtil vi ser. Og at se i skriften, det betyder at forstå det åndelige budskab. Og det vi ser, det er det vi skal forstå. Ellers så havner vi i en masse teologi, hvad vi forstår, hvad den ene forstår, hvad den anden forstår. De forstår forskellige ting ud fra det. Så har vi forskellige kirkesamfund og forskellige teologi og doktriner. Så vi skal høre. Vi skal læse i Bibelen, indtil vi hører hans røst. Og det er det, vi hører, som er levende. Det er ikke det, vi læser i første omgang. Det er det, vi hører, som er levende. Det står også, at mennesket skal ikke leve af brød alene, men at hvert ord, som udgår fra hans mund, det vil sige, at vi skal kunne høre. Så vi skal høre, indtil vi ser og forstår det, vi har hørt. Og så griber vi det, og det griber os, og så kan vi begynde at handle på det. Så er hans ord en lygte for vores fod, og en lampe på vores sti. Og det er den forkyndelse, det er det ord, Gud har givet os her i foråret. Og det jeg vil ind på her i det her budskab, og det er, at vandring og handling hænger sammen. Og det er 2 fine ord, som rimer faktisk. Og jeg vil godt starte med at læse fra 1. Mosebog, det 12. kapitel. Så jeg skal grave en lille smule dybere i det her, selvom jeg har talt om at se og høre og handle, og også give sig selv, give tid og give penge og så videre. Give det, vi har fået, fordi alt det, vi har, det har vi fået af ham. Selv hvis vi tager en lang uddannelse, så har han givet hjerne og intellekt og tålmodighed og ressourcer og så videre til at kunne gennemføre en uddannelse, og efter det så får man et stykke arbejde, og det er også Guds gave, selvom vi har taget en uddannelse, og vi har måske en diplom, som gør, at vi er berettiget til at få et arbejde, men det er jo arbejdsløse, så arbejde også er en Guds gave, og Gud vil lede vores skridt, vores vej, også hvad det angår. Så 1. Mosebog, det 12. kapitel, så vil jeg læse fra vers 7. Men Herren åbenbarer sig for Abraham, og sagde til ham, dit afkom giver jeg dette land. Der byggede han, Abraham, der et alter for Herren, som havde åbenbaret sig for ham. Så det var et tidspunkt, hvor han hørte Guds tale til ham, og så ud fra den tale, så kunne han se. Gud sagde, dit afkom giver jeg det land. Så der var et ord, og i det ord var indbygget et udsyn, et perspektiv, og han så. Og da det skete så byggede han et alter for Herren, som havde åbenbaret sig for ham. Så der var en vandring, fordi der står jo i det forudgående vers 6, derpå drog Abraham igennem landet til Sikems hellige sted, til Sandsions træ. Det var dengang kananæerne, som boede i landet. Det var dengang, de boede i landet.
og så der Gud griber ind, åbenbarer sig for ham, taler til ham, og i det ord ligger der også noget, han så. Og han fik fat i det her, det var til ham, det var til hans afkom, det var til de næste generation, og der byggede han et alter. Og det betyder, at når hans ord, når vi læser i skriften, og røsten kommer, og vi læser måske det samme sted igen og igen, og jo mere vi læser, og jo mere tydeligt bliver hans røst, og vi får indblik, vi får indsigt, og vi begynder at gribe om det, og jo mere vi griber om det, jo mere griber det os. Og det er jo det vigtigste, det er, at vi selv bliver grebet. Så det var det, der skete her for Abraham. Og han så det land, og lige der, hvor han både hørte og så, byggede han et alter. Det vil sige, han blev stående der. Han byggede noget. Det er ikke sådan, han fløj omkring og sagde, okay, hvad er næste etape i Tour de Canaan, ikke Tour de France, men Tour de Canaan, og ile videre i det næste punkt på dagsordenen. Men der slår han sig ned, og Gud skal give os en evne til at slå os ned, fordi der skal ske mere end at høre, end at se. Og der kobler vi os på, og vi bygger noget, vi samler noget sammen, samler nogle sten sammen, bygger et alter, og der lovpriser vi ham, og der ser vi op til ham. Hvorfor skal vi se op til ham? Fordi det vi har hørt, og det vi har set, dets virkeliggørelse afhænger af, at vi bliver nødt til, at vi bliver ved med at høre på ham. Fordi nu har vi brug for ledelse, fordi hvordan skal det kæmpe område, geografiske område, blive givet til hans afkom? Hvordan kommer det til at ske? Han ved det. Han har dagsordenen. Han har planen. Han har etaperne. Han har kapitlerne. Han har forløbet i det her. Okay? Og derfor måtte han ligesom slå sig ned og så sige til sig selv og sige til Gud, her bliver jeg, fordi nu har jeg hørt, nu har jeg set, og nu bør du fortælle mig, eller vi kan ikke give ham ordre, men nu har jeg brug for praktisk vejledning, jeg har brug for detaljer, jeg har brug for A, B og C, jeg har brug for korrektion, hvis jeg skulle gå lidt af sporet, så kom tilbage til sporet, fordi det kan ske for os. Så her bygger han et alter, og vi ved ikke, hvor længe han blev der, med de efterfølgende vers. Prøvede han op derfra, drog til bjergene østen for Betel, og han så lejr ved Betel mod vest og Ej mod øst, og han byggede et alter der, og påkaldte Herrens navn. Derpå drog Abraham fra plads til plads og nåede til Sydlandet. Vers 10, der opstod hungersnød i landet. Så det er ikke sådan, at vores vandring med Gud bliver en dans på roser, at alt kommer til at flaske sig næsten øjeblikkeligt. Men undervejs opstår der står her, der opstod. Det var ikke Abrahams skyld, det var ikke nogens skyld. Og derfor kan jeg ikke ligesom have, når kristne siger, at der er ingen tilfældigheder. Jo, det er tilfældighed. Der opstår nogle situationer. Der opstår sygdom. Der opstår arbejdsløshed. Der opstår, at unge dumper til eksamen. Der opstår, at man bliver deprimeret, man bliver bedrøvet. Der opstår skuffelse. Mennesker kan skuffe os. Vi kan skuffe os selv. Der opstår måske også, at nogle af vores visioner ikke bliver til noget. Selvom det måske sandsynligvis har det været Guds tale, men af forskellige årsager opstår der nogle vanskeligheder undervejs, som gør, at noget af det faktisk ikke bliver til noget. Om det så bliver til noget senere, det afgør han, fordi hvis det er ham, der gav det, så er han i stand til at give det igen. Måske til en anden generation, måske til nogle andre mennesker. Men der opstod en hungersnød, og da hungersnøden i landet blev trykkende, drog Abraham ned til Egypten for at bo der som fremmed, så han afveg sporet. Der står ikke noget om, at han spurgte Gud, hvordan navigerer Sara og jeg og vores folk
vores stab. Hvordan navigerer vi igennem den hungersnød? Skal vi til Egypten? Skal vi til Assyrien? Skal vi blive boende? Da Isak mødte den samme, eller blev ramt, da det opstod igen hungersnød i Isaks dage, så sagde Gud til ham, du bliver hvor du er, og du sår i det tørre land, fordi jeg kommer til at give dig en høst der. Så de drog til Egypten, og så blev det faktisk begyndelsen af en masse forviklinger, som også førte til han tog nogle trælle og trælkvinder ud af landet, efter at farao blev sur på ham og smed ham ud med økonomisk velsignelse. Og en af de der trælkvinder, det viser at være Hagar, og vi kender også lidt af historien ved Hagar. Jeg har også været lidt en lille smule ind på det, at Gud drog også omsorg for hende, fordi Gud er retfærdig, Gud er sandfærdig, men Gud er også barmhjertig. Okay, så der var en vandring, og så var der også en handling. Han byggede et alter, han tilbad Gud, han påkaldte hans navn, han blev stående, indtil han gik videre, byggede igen, blev stående, og så ser vi, hvor udadstand han var til at håndtere den hungersnød, som opstod. Matthæus, det 7. kapitel. Vi går til det Nye Testamente, og Matthæus evangeliet, det 7. kapitel. Og hvor der står fra vers 21. Ja, vi kan godt starte tidligere, vers 16. Af deres frugter skal I kende dem. Kan man plukke druer af tjørn eller finer af tisler. Således bærer et hvert godt træ gode frugter, og det dårlige træ bærer slette frugter. Et godt træ kan ikke bære slette frugter, og et dårligt træ kan ikke bære gode frugter. Et hvert træ, der ikke bærer god frugt, hugges om, kastes i ilden. Altså, at deres frugter skal I kende dem. Frugter er ikke resultater. Resultater, det er resultater af vores gerninger, af vores beslutninger, af vores hænders værk. Frugter vokser fra indefra, ligesom fostret i moderens mave. Det er ikke et produkt, det vokser indefra. Det var en sæle, der har været en befrugtning, og sælen deltes efter guddommelig teknologi, og det bliver et fuldstændig enestående, unikt menneske. Ja, det er frugt. Frugten på træet, æblet popper ikke frem, æblet vokser af alt muligt, der foregår i træet. Jeg har ikke forstand på det. Alt muligt vokser ind i træet. Der er saft, og der er lys, der er klorofyl, og der er alle mulige mekanismer og dynamikker, som er skabt af skaberen med et stort S. Og så pludselig, så kommer et æble. Der kommer ikke et træ, der kommer et æble. Fantastisk. Okay, vers 21. Ikke enhver, der siger til mig, Herre, Herre, skal komme ind i himmeriget, men den, der gør min himmelske fars vilje. Mange skal sige til mig på hin dag, Herre, Herre, har vi ikke profeteret ved dit navn? Har vi ikke uddrevet onde ånder ved dit navn? Og har vi ikke gjort mange undergerninger ved dit navn? Og der vil jeg sige dem rent ud. Jeg har aldrig kendt jer. Vi bort fra mig, I som øver uret. Så her har vi vandring, også vandring og handling. Faktisk, her har vi handlinger uden forudgående vandring. Okay? Abraham, der var en vandring, og undervejs i den vandring, så hørte han, så han, og så handlede han. Så der var en vandring, og i kølvandet af den vandring, og i den vandringens ramme, handlede han. Her har vi nogen, som profeterer ved Jesu navn, som uddriver onde ånder ved hans navn. Det vil sige, det er handlinger.
de har gjort mange, ikke bare nogle undergerninger, mange undergerninger ved dit navn, ved Guds navn, ved Jesu navn. Og så siger Jesus, jeg har aldrig kendt jer. Det vil sige, hvorfra kender Gud os? Han kender os fra en vandring. Han kender os ikke fra en bibellæsning. Og jeg skal lige skrive min kode igen. Right. Hvor er jeg henne? Forkert kode. Jeg beklager den lille afbrydelse. Jeg håber optagelsen fortsætter. Okay, jeg fortsætter, hvor jeg slap. Nu skal jeg passe på, at det ikke sker igen. Så Abraham var der en vandring, og i den vandring kom der et ord, han hørte. Det ord åbnede hans øjne, så han så, og da han så, der kunne han begynde at handle. Ligesom de 2 blinde mænd ved Jericho, da de fik deres syn igen, øjeblikkeligt, så fulgte de ham. De handlede, de vandrede, de arbejdede, og de fulgte ham, det vil så, de hengav sig til ham, de gav sig selv til ham, gav deres liv, gav deres nyvundne helse til ham, nyvundne kapacitet og ekspertise og alle de talenter og de evner, de havde, de blev så givet til ham, investeret i søndens rige. Men her har vi nogen, der har handlet i hans navn. Men han kendte dem ikke. Og det betyder ganske enkelt, at de har ikke vandret med ham. Fordi den kendskab her har noget med vandring at gøre. Jeg kender min hustru, jeg kender Else kender mig, fordi vi har vandret sammen i 52 år. Dybe venskaber over tiden, som er dyrebare venskaber, når det er noget, der ligesom er overlever alle kriser og alle vanskeligheder. Som der venner forlader os, for når vi går igennem krise, så tynder det ud blandt vennerne. Og der er mange kendiser, der kan fortælle om det, at da de gik konkurs, så forsvandt 98% af deres vennekreds forsvandt ude i det blå. Så kendskab kommer at vandre sammen. Så her Jesus siger, jeg kender jer ikke. Det vil sige, hvor har I været hen? Fordi på den vej, hvor jeg har gået, der har jeg kigget mig omkring. Ingen af jer var der. Og nu kommer I, og I har profeteret i mit navn, og I har uddrevet ånder i mit navn, og I har gjort mange undergerninger i mit navn. Jeg har ikke set, jeg kender jer ikke. Og så siger han, I har øvet uret, det vil sige, I har gjort noget, som var uret, som ikke var rigtigt. Som var uden for, hvad skal man sige, uden for det mønster, som jeg har designet for en vandring i Guds rige, og for de opgaver, som jeg vil betro jer. Så her har vi handlinger uden forudgående vandring. Og det skal vi også passe på med, eller det skal vi ikke passe på med, men vi skal satse på vandring. Vi skal vandre godt. Vi skal have en lygte for os, få en lampe på vores sti. Vi skal få indsigt, og vi skal høre hans ord. Hans ord vil give os indsigt. Indsigt skal vi opdyrke og kultivere, og vi skal vande sæden, så den vokser op, og det bliver til mere end bare en lille smule forståelse. Sådan lidt børnehaveforståelse, men vi vokser op til mands modenhed, så vi ser klart, vi kan dømme klart, vi kan skelne klart, vi kan veje tingene mod hinanden, og så videre. Så her har vi det. Vers 24. Derfor enhver, der hører de ord, som jeg har sagt, så det har noget med at høre at gøre, de ord, han har sagt, og handler. Det vil sige, der er en hørelse, der er en forståelse om husets byggeri, og han handler efter dem, det vil sige, der er en handling, som følger vandringen, så er han en klog mand. Og han bygger sit hus på byggegrund, og hvis Abraham har gjort det, så havde han været i stand, og så han og hans hustru havde været i stand til at navigere igennem den hungersnød, på den måde Gud havde beredt for ham, uden alle de vanskeligheder og strabasser, som var en følge af deres udvandring. Okay, lad mig tage jer med til Markus, det 16. kapitel.
I med på det? Det tror jeg, I er. Så vandring og handling hænger sammen. Og vi kan nogle gange handle uden vandring. Og det kan vi gøre nogle gange ved at læse i skriften. Og så finder vi noget, og vi synes, spændende, og det måske aktiverer noget i os, og vi bliver begejstrede, og der er sådan lidt passion over det, og der er lidt følelse over det, og vi bliver berørt af det, men vi har mere en berøring. Vi har brug for en vandring, hvor tingene virkelig kommer ind, hvor sæden falder i en god jord, og på en måde dør der, og så vokser op. Død og opstandelse. Okay, Markus 16, hvor det står i vers 17, disse tegn skal følge dem, der tror. Ja, så der er en følge. Ordet følge betyder vandring. Det vil sige, når de følger under den vandring, så vil det ske. Der kan komme hungersnød, der kan komme alt muligt andet. Der kan komme arbejdsløshed, der kan komme økonomiske vanskeligheder, der kan komme skuffelse, der kan komme andre ting. Ikke desto mindre i den vandring, hvis vi vandrer med ham, så vil der være nogle ting, der følger os. Det følger os, mens vi følger ham. Så der er ligesom de to blinde fulgte ham, fordi han fulgte sin fars dagsorden. Så i kølvand af hans efterfølgelse af faderens dagsorden, så opstod der 2 mænd blev helbredt, og de kunne se, og de kunne tage på arbejde, og de kunne måske gå tilbage til deres familie, og det kan være og måske kunne deres liv igen være til velsignelse for lokalsamfundet. Okay? Disse tegn skal følge dem, som tror. I mit navn skal de uddrive onde. Så vi har nøjagtigt det samme. Men her har vi handlinger, som følger vandringen. I Matthæus 7, vi havde handlinger, som ikke var baseret, og ikke blev affødt af en vandring med ham. Og det er uret. Det her, det er ret. De skal tage på slanger, de skal tale med nye tunger, de skal tage på slanger. Så vores tungetal også udvikler sig ved, at vi vandrer med ham. Hvis vores tungetal kører i ring, han har sagt, det er de samme år, det har det været de sidste 10 år, det er tegn på, at vi ikke vandrer stærkt nok med ham. Okay? Alright, de skal tale med nye tunger, de skal tage på slanger. Hvis de drikker dødbringende gift, skal det ikke skade dem. På syg skal de lægge hænder, og de skal blive raske. Så vi skal vandre med ham. I den vandring hører vi, det vi hører bringer syn. Vi ser ting. Og når vi handler på det vi ser, der skal vi blive stående i det vi gør. Og derfor er vi i den her tid meget ops på at bede for syge. Meget ops på at bede i det hele taget. Meget ops på at give dem vores lovsang og tilbedelse og påkalde hans navn over vores liv, over byen, over huset her, over vores sønner og døtre i USA, i Canada, i Rumænien, i Tyskland, i Frankrig nu, i Sydkorea, i New Zealand, i Mongoliet, i Sri Lanka, og så videre. Jeg tror, jeg har fået det hele med. I England, på den side, ja. Så påkalde Herrens navn over alt det her. Det har han, det er det, vi har hørt, det er det, vi har forstået, det er det, vi har gået i, så godt vi kunne, og vi har været, jeg synes, City har været en imponerende frikirke, selvom vi er lige bare over 50, og har nogle begrænsninger, åbenbare begrænsninger, så har vi alligevel kunne bære tunge, ikke tunge ting på den måde, at vi er blevet tynget, men tunge i den betydning, at det har været vigtige ting, det har været væsentlige ting, det har været dyrebare ting, det har været ting, der har haft et formål, haft konsekvenser og effekt i mange menneskers liv. Vi har lige besøgt en af vores mentees, hedder det, altså nogle af dem, jeg har været mentor for fra London, og fantastisk at se, hendes liv har udviklet sig siden FGC tilbage i 2017, tror jeg, hvor jeg talte om, lad
Lad mit folk tænke, lad mit folk vokse i modenhed, og lad mit folk regere. Da hun hørte det første gang, så vidste hun, jeg skal have fat i det spor her, jeg skal have fat i den tråd her. Og så begyndte hun at vandre, så købte hun manualen om arkitekterne og så videre, den røde manual om Daniel og hans venner i Babylon, og Jeremias 29, det her prædiker over her for nogle år siden. Så holdt hun fast i den tråd her, så var hun med her på ICE, en par gange tror jeg, så hun talte på SOA her i sidste februar, hun talte i Mongoliet sidste august, og han fulgte det spor, og det spor har simpelthen bevæget hende, og der er tegn, der har fulgt hende. Og så ved forfremmelse på arbejde, indflydelse på menneskers liv, og hun står over for en ny årstid, hvor der kommer til at ske mange nye ting, talte vi om her i går. Ja, så der er vandring, der fører til handling, eller det er en vandring, som leder hen til, at vi kan beslutte at vandre. Fordi Gud beslutter åbenbart sig for os, men når vi har set det, så er det vores beslutning at vandre i det, vi har set, det han har vist os. Okay, Apostlenes Gerninger 28 har jeg skrevet her i mine notater. Lad mig tjekke tid her. 31 minutter. Apostlenes Gerninger 28, det er det sidste kapitel i Apostlenes Gerninger. Og det er 1-16. Ja, jeg ved ikke rigtig, om jeg skal ind på det. Jeg kan læse det, men i hvert fald, Paulus kommer til Malta, og de lander på en ø der. De indfødte på Malta viste også en usædvanlig menneskekærlighed, tændte et bål og tog sig af os alle, og da det begyndte at regne og var koldt, og så havde de en ild, og så var det et dyr, der hang fast i Paulus' hånd, og han rystede det af, og der var ikke nogen skader, efter hvad Jesus han sagde til dem. Det der, jeg citerer fra Markus 16, og vers 7. I nærheden af dette sted havde øens fornemste mand, som hed Publius, en landejendom, og han tog venligt imod os. Så når vi følger Gud også igennem storme, så er alle ting mulige. Selv når vi bliver skadet, han fik en skade, han blev bidt af en slange. Skaden har så ingen effekt, varig effekt på hans liv. Men så i kølvandet af det, så sker der et andet mirakel, og det er, der er den mand her, en fornem mand, som en landejendom, som viste utrolig venlighed, gæstfrihed i 3 dage. Og så var der Publius' fader, lå syg af feber, vers 8, og blodgang. Paulus gik der ind til ham, bad, og lagde hænderne, og der stod, og lagde hænderne på ham, og helbredte ham. Bum. Det tager halvanden sætning i skriften. Da det var sket, kom også de andre på øen, som havde sygdom til ham, og blev helbredt. De viste os også meget ære, og da vi skulle sejle bort, forsynede de os med, hvad vi kunne få brug for. Det er helt forrygende. Så en naval katastrofe, hvor skibet går til grund, og det er en forfærdelig ting, der sker i hele det 27. kapitel. Skibbrud på vej til Rom. Altså vejen til Rom var ikke en vej til Soa i Rom, eller det var vejen til fængsel, det var vejen til kejseren, så Paulus var under kolossal pres, og havde mange ting at tænke på, mange ting at bekymre sig om, mange ting at blive berørt af og optaget af. Hvad med alle de kirker, hvad med hans sønner, Timotheus, Filemon og alle de andre, Titus og så videre, hvad med alle de ting, han havde sat i gang, Efesus, kirkerne i Efesus og andre ting, Korinth og så videre. Men han er på vej til kejseren, han er på vej til fængsel, han er på vej til en retssag, alvorlig retssag på højeste niveau, okay? Og der er skibbrud, de lander på Malta, han får et slangehug, som får ingen effekt på ham. Folk overlever, lige præcis overlever, og har smidt en masse ting over bord, og så videre.
Men Gud har fuldstændig styr på tingene. Vandringen fortsætter. Så hans liv var turbulent. Men der var en rejse, som var over det turbulente. Og derfor det blev så stærkt for mig, den niveaudeling, at vi har et liv, du har et liv, jeg har et liv, hvor det er bekymringer, hvor det er børnebørn, så på den ene syge, og den har været svær ved skolegang, og der er måske nogle børn, der bliver syge, og nogen mister sit arbejde, som en af vores børn gjorde, og alt det der, det er en del af pakken. Ikke desto mindre, så er der noget ovenover vores menneskelige liv. Det er vores rejse med faderen, med Jesus, Guds søn, med Helligånden, som leder os ind i Guds riges dagsorden, så vi har vores bidrag til fremgang af hans rige i vores lokalsamfund, der hvor vi bor, der hvor vi arbejder, der hvor vi færdes, der hvor vi tager på ferie, de mennesker vi taler med. Vores lejligheder, vores huse bliver en kirke, bliver en platform, bliver en talerstol, hvor hænder bliver lagt på de syge. Her på øen, selv den hånd, der blev bidt af slangen, blev brugt til at blive lagt på Publius' fader, som var syg af feber og blodgang, og blev lagt på mange andre, som havde masser af sygdom. Så han vandrede, han hørte, fordi Gud talte ham undervejs på skibet, og han så nogle ting, og de kom på Malta, og så der åbnes nogle døre, der var igen nogle vanskeligheder, nogle tragedier og så videre, der angreb fra fjenden til at slå ham ihjel. Og midt i det er der en kolossal helbredelsesbølge, der bare opstår, ligesom hungersnød opstod, så kan det også opstå helbredelsesbølger. Og der bliver han stående, og de får meget ære. Det er det, der står, de fik yndest hos hele folket, stod der i Apostlenes Gerninger 2, og de blev forsynet af alt muligt, så de fik mad, og de fik måske også fremmed valuta, altså. Måske nogen havde nogle italienske liger, eller et eller andet, og de blev simpelthen velsignet og sendt afsted. Og ja. Så kom de til Rom, vers 14. Og så var det der så foregik bagefter. Okay, lad mig slutte med et meget interessant vers, som har været en gåde for mig. Jeg nævnte det meget kort, og det kan også være, at jeg faktisk citerer det lidt. Og det er Matthæus, det 13. kapitel. Lad mig slutte med det. Og det har stadigvæk at gøre med vandring og handling. Okay, Matthæus 13. Og solen skinner stadigvæk udenfor, og det er dejligt, det er sommer. 13. Okay, hør godt efter. Vers 11. Han svarer selv til dem, ja, er det givet at kende himmerigets hemmeligheder. Så der er hemmeligheder. Derfor har vi brug for at høre hans røst, når vi læser i skriften, når vi tilbeder, når vi lytter opmærksomt, når vi lytter til forkyndelse i huset, om det er mig, eller om det er de lokale forkyndere, om det er et vidnesbyrd, om det er en rapport fra ens liv, som vi havde for nylig, hvor mikrofonen var fri. Os er det givet at kende himmerigets hemmeligheder. Hvem er jer her? Det er dem, der vandrer med ham. Så i den vandring åbnes op for hemmeligheder. De er hemmelige, det er mysterier. De er ikke gemt fra os, de er gemt for os. For dem, der vandrer, ting hænger sammen i hans rige. Men dem er det ikke givet. Alright? Fordi de vandrer ikke, de kender ham ikke, som en de skal følge. Vers 12. Til den, som har, ham skal det gives, og han skal få overflod. Men den, som ikke har, fra ham skal endnu det tages, som han har. Og det har været en gåde for mig, det der. Fordi jeg har læst matematik. Hvordan kan man tage noget fra den, som ikke har? Det lyder også lidt unfair. At ham, der har, ham får mere, ham, der ikke har, der bliver taget fra ham. Selvom han ingenting har, så bliver det alligevel til ham. Så det er dobbelt straf for ham, der ikke har. Det er fordi, vi er fastlåst i et
regnestykke. Det er ikke en lommeregnelignelse. Det er noget andet. Og lad mig fortælle jer, hvad det handler om det her. Fordi jeg ved, hvad det handler om. Det handler om vandring og handling. Det handler om at høre. Det handler om at se. Det handler om at handle. Så den, der hører, og den, der ser, har. Okay? Man har åbenbarelse. Hvis Gud ikke taler, så har man ikke noget. Derfor siger han, til jer er det givet at kende himmerigets hemmeligheder. Det er givet, det er en gave. Og når det er givet, så har vi. Okay? Så til den, som har, ham skal det gives i overflod. Fordi hvis hun handler efter det, så vil det være handlinger, der bærer frugt, og den frugt skal følge den, som tror. Der bliver tegn, der bliver under, der bliver forsynet, der bliver en ære, der bliver en yndest, der bliver, læs igen Apostlenes Gerninger 28, 1-16, så vi ser, hvad der sker på øen Malta. Så er det Flavius, eller Fabius, eller hvad han hedder, og han svarer, og alle mulige, der bliver helbredt. Alt det der overflod, fordi han havde, og han vandrede, selvom den vandring var immervæk stormfuld. Skibet og skibbruddet og på vej til fængsel og højesteret. Det romerske riges højesteret. Så, det var den første del. Den anden del, fra ham som ikke har, for ham skal endnu tages, hvad han har. Og det har noget at gøre med, hvis vi hører, og vi ser, og vi ikke handler på det, så mister vi endnu det, vi har hørt og set. Fordi vi har ikke gjort noget ved det. Er I med her? Så når vi hører, det vi hører bringer syn, vi begynder at se, ligesom de 2 blinde mænd, og fulgt efter ham. Og de fik noget, de fik en gave, og der kom noget i overflod, fordi de sagde, David, Guds søn, der var allerede en åbenbarelse, der var en forståelse, og de gik efter det, og Gud hjalp dem. Men hvis de havde det, og ikke havde vandret, så ville det taget fra dem. Hvad blev taget fra dem? Der blev taget deres vandring, deres efterfølgelse af Kristus, og alt hvad den efterfølgelse havde bragt ind i deres liv, af mirakler, af forsyning, af yndest, af helbredelse, af udfrielse, af økonomisk velsignelse, af fremgang i karrieren, af forfremmelse, af lønforhøjelse og velsignelse til børn og svigerbørn og børnebørn. Overflod midt i den, som ikke har, som ikke handler på det, han har. Det vil sige, han har ikke fulgt op på det, han har. For ham skal endda tages det, han har. Jeg afbryder lige den telefonopkald her. Så jeg håber, I får fat i, at vandring er vigtig, og handling er kolossalt vigtig. Ellers, den manglende handling vil endda underminere det, vi har fået. Vi vil være ude af stand til at fastholde det. Det vil være som sand, der bare flyder igennem fingrene på os. Og så har vi ikke engang det, vi havde, eller som vi egentlig ikke rigtig havde, fordi vi handlede ikke på det. Og hvis vi ikke handler på det, han giver os, så har vi ikke det, han giver os. Det, han giver os, det er ikke til akkumulering inde i fryseren og i køleskabet eller kælderlokalet. Så forsvinder det. Det smuldrer væk, faktisk. Og det var farisæernes problem, fordi de havde jo lyttet til profeterne. De havde fået profetisk udsyn. De havde Esajas, Jeremias, Ezekiel. Det var bare så mange ord, så mange perspektiver for fremtiden. Også en fremtid, som stadigvæk er fremtid i dag i 2024. Men fordi de ikke handlede på det, så smuldrede det. Og så har man en død ortodox jødedom. Og det var jo jøderne, der slog ham ihjel. Så de var ikke engang alt det, de havde blivet taget fra dem, så de havde. Så jeg håber, I forstår det her.
vandring og handling. Så må Gud give jer en herlig weekend her, og så skal vi ind. Så mødes vi den 4. januar, og der bliver morgenkaffe. Så mødes vi igen efter en hel måned, og tager fat på august måned, som for mit vedkommende efter den 4. og for andres vedkommende her i huset, så tager vi til Mongoliet, og det gør Gita, og det gør Mette, det gør Flemming og Lise og Connie, så vi er 5, som kommer afsted. Plus det evangelist, verdens evangelist Bart, Per Hylgaard og hans hustru Lisbeth, som vil være der og prædike og også medvirke der, så det bliver forrygende. Så jeg er en vandringsmand. Det kan være det, der menes med at være et pilgrim her på jorden. Nogle gange så tænker vi pilgrim sådan en, det er bare en gammel mand med fuldske og munkekutte, og som træsker afsted i Jesus sandaler og beskidte fødder og manglende tænder, der mangler i munden og så videre. Det er pilgrim, og være en pilgrimsvandrer, det er en vandring med Guds søn, med kongenes konge. Så det er slet ikke det der religiøse billede, vi kan have af en pilgrimsvandring. Og ja, det var sådan set budskabet, vandring og handling. Så her i efteråret, vandringen fortsætter, og handling fortsætter. Det vil sige, vi beder for alle de syge, selv dem vi har bedt for 254 gange, eller måske 254.000 gange, så bliver vi med at bede for dem, fordi vi bliver stående. Vi gør som Abraham, han hørte, han så, bygget alter. Og det gør vi også. Vi skal ikke bygge, vi skal ikke samle nogle stene, men vi bliver stående. Vi bliver stående for det, vi bliver også stående for andre ting, de andre ting Gud har vist os, og som er nådens gaver. Gaver, han giver sin nåde. Gud velsigne jer, pas godt på jer selv, og vi ses jo meget snart. Hej.